Her er tredje generation af iPad, The New iPad, som Apple har valgt at kalde den. Den udkom i de største europæiske lande den 16. marts og i Danmark den 23. marts. De største forskelle på den nye iPad og den gamle er, at den har 4G-netværk, som ikke kan bruges i Danmark, og derfor er lidt ligegyldigt. Den har fået en større processor, og frem for alt har den fået en større skærmopløsning. Den er nu 4 gange større end den tidligere iPad, og skulle være så god, at det menneskelige øje ikke kan skelne de enkelte pixels. Men en fin maskine, som den altid har været. Hernede under ligger strømforsyningen og noget brugervejledning, og nede under den et USB-kabel.